Undskyld, det er ikke for at være en lort, men hvad fanden er det, der foregår? Altså, der er svømmepøl, der er drinks, der er grill, der er hele lortet. Og det eneste, jeg beder om, det er en lille smule fucking respekt. Og hvad får jeg så? Ja, han er ikke hjemme, og han er ikke skid. Så jeg vil skide på, hvad han skal fucking sige tak. Det er så ingen mening med det. Hvad fanden skal jeg glo på dem for? Når Lars ikke er her. Det Lars skylder mig fucking alt. Men drillen, og jeg kunne blive ved. Hvad skal jeg så bruge det her til? Hvad skal jeg bruge det her til lortescenarie? Kraftedeme Michael Wulff, mand. Hvad fanden er det med dig? Det er altid sådan sort lort. Fatter ikke skid af, hvad du laver. En fucking flodhest, mand. Du kan ikke engang tegne. Der er jo en anden, der skal til at tegne for dig. Og Kindberg står og hænger der. God aften og velkommen. Du kan ikke engang sige god aften og velkommen. Hun har trædet en lort. Georg, mand. Hold nu kæft. Det er jo i garagen. Altså, der fisk der ude i garagen med dig for helvede. Carsten Bang. Jeg fatter ikke, hvor du er. Du flytter til Fyn uden at ringe. Hvorfor hold din lille skiderik? Hvad har vi to egentlig sammen? Vi har knippet nogle kælinger. Det er det! Så har stjålet alt fucking materiale. Du kan kraftigt se mig selv, når jeg kigger på Uffe. Der har du prøvet det, Kender du det? Det er som at se mig. Med et Lisby. Jesus Christ. Jeg kunne brække mig over dig med dit lort. Hvem fanden er Lars Jørgensen, der kommer på sine knæ og siger tak til mig? Det er så ud til ham.